Skat. Hey. Nej, jeg gjorde ikke. Det gjorde jeg ikke. Det var et uheld. Det var en king. Hvad vil du snakke med, jo? Det var ikke med vilje. Hvad er det, du tænker på, hva'? Hvad? Det har været undervejs længe. Godt gnid. Ja, det er skide godt knæd. Hvad så, Dænge, dreng? Det er godt, nogen betaler. Hey. Hvis kassemanden siger, du skal betale. Ja, hvad så? Ja, hvad så betaler du. Forstår du det? Forstår du det? Hva? Ja, det skal jeg godt forstå. Okay, godt. Slap af, det er for sent. Ja, kan vi lige få lidt ro? Jeg skal tisse. Jeg skal også... Nej. Jeg skal ikke være far. Skal jeg være far? Hvor har du været nede? Der er ikke nogen, der kom til skade, var der det? Jeg gik over stregen, undskyld. Det var overhovedet ikke sådan ment. Det kan godt være, at jeg ikke går i det rigtige tøj, eller stemmer på et eller andet latterligt alternativt parti. Dyrker sex med mænd og kvinder og dyr, og jeg ved ikke hvad. Jeg er glad. Jeg er faktisk lykkelig. Du skal fandme ikke have ondt af mig. Ja, jeg håber, I havde en god pause. Fik tisset af. Ja, men lad os fortsætte.